Leder du efter den ideelle medarbejder, leder eller direktør til jeres virksomhed? Har du prøvet at rekruttere, ved du, at det kræver meget tid og øvelse, og at processen kan være uoverskuelig. Når du skal ansætte, har du 2 muligheder. Enten du indrykker en annonce og vælger de bedste ansøgere i bunken, eller overlad det til Holmgaard Management. Vi leder ikke kun efter den bedste i bunken. Vi finder den bedste kandidat på markedet, også blandt dem, som ikke umiddelbart er jobsøgende. Vi hjælper virksomheder og det offentlige i hele Norden med headhunting og rekruttering af ledere, direktører og specialister til centrale stillinger på tværs af funktioner og brancher. Det fungerer således. Vi udarbejder en omhyggelig analyse af jeres virksomhed, stillingen og den ideelle kandidatprofil. Vi udfærdiger en rapport og tidsplan, der godkendes af jer, inden vi går videre. Vi præsenterer 2-3 kandidater efter 8-10 uger. Vi sikrer succes for både virksomhed og kandidat ved hjælp af vores stærke onboarding og opfølgningskoncept samt en 12-måneders garanti på ansættelsen uden diskussion, således at de nye medarbejdere integreres bedst muligt og dermed hurtigt bliver operative. Du følges af den samme konsulent igennem hele forløbet. I undgår dyre fejlrekrutteringer, for vi finder den rigtige kandidat, der også passer til jeres virksomheds DNA og dermed til jeres virksomhedskultur. Mange virksomheder nyder allerede stor gavn af Holmgaard Managements headhunting-ekspertise. Så ring nu eller skriv via vores kontaktformular og hør, hvordan vi finder jeres nye medarbejder, leder eller direktør.